Hej alle sammen. I husker nok min sidste video. Der spiste jeg den her nede. Der hed toren. Så nu skal jeg så spise nummer 6. Deroppe. Åh, det er den her. Og sidste video, der skreg jeg op. Nej. Åh, nej. Okay, 3, 2. Altså, hvis jeg gør det her, ikke? Så vil jeg gerne bede om 20 likes. 3, 2, 1. Det sviger. Køkkenrulle. Det var stærkt. Det brænder sig i munden. Ved I hvad? Nu er jeg bare sådan sej, ikke? Altså, nu er jeg sej. Det var sagt der. Det var tak for den video. Det er sagt.